Okay, hej. Tilbage igen til en madvideo. Okay, Natasha, hun laver en video op på hendes telefon. Og hun laver en video på... Ja, og jeg laver en video på det her. Så jeg ved ikke helt, hvad vi skal have spist. Hvad skal vi have spist? Øjeblik. Ja, vent lige. Lige helt, hvad vi skal lave, så vi finder lige noget. Ja, kom. Natasha har besluttet, hun havde besluttet... Ja, det har hun bare besluttet. Okay, jeg stiller mig den her, så finder jeg lige noget. Jeg ved, hvad vi skal have, og jeg tænker, vi skal have noget skyr. Ja, skyr. Jeg finder noget skyr. Jeg fandt den her cute skål. Vi skal lige prøve den her skål. Så finder jeg lige noget skyr. Den er for kold. En ske. Vi mixer lige rundt, så det hele bliver ordentligt. Okay, jeg tænker, det bliver mixture nok, så vi putter det bare op i. Dejligt lækker. Det kan godt være at tage flere portioner. Okay. Der var den. Ej, hvor lækkert. Kom I du bare med? Eller måske finder lige noget her. Et eller andet, jeg kan putte noget i den her. Jeg tænker, vi skal prøve det lidt chili også. Jeg tager lidt her. Ej, det ser så godt ud. Ikke noget. Du skal ligesom sige ja. Ja. Okay. Sidste gang. 2, 1. Jeg har lige fundet en ske og sætte mig til bord, så jeg tester den lige. Okay, jeg sætter mig. Så jeg mixer det lige rundt og tester. Lad os taste. Den smager så mega godt. Jeg tænker, jeg giver den 8 ud af 10.